Vi skal i gang med mailopgaven fra PT3 november 2018. Det er en mail fra en veninde, Anne, som er nyuddannet arkitekt, og hun er lidt frustreret, for hun har ikke fundet job endnu, selvom hun har søgt i 3 måneder. Og hun har en række spørgsmål til os, som vi skal svare på, og så skal vi selvfølgelig også foreslå at mødes på et tidspunkt. Lad os se på, hvad jeg har skrevet. Jeg starter selvfølgelig med standard. Hej Anne, tak for din mail. Det var dejligt at høre fra dig. Så spørger Anne, jeg har overvejet at tilbyde min arbejdskraft gratis til et arkitektfirma i en periode, så jeg kan få noget erfaring. Hvad synes du om den idé? Og der har jeg svaret, jeg kan godt forstå, du er ved at blive lidt utålmodig, og at du gerne vil finde et job snart. Jeg synes, det lyder som en god idé, du arbejder gratis i en periode for at få noget erfaring, men det er vigtigt, du beslutter inden, hvor længe du vil arbejde gratis. Her vil jeg gerne lige understrege, at arbejde frivilligt og arbejde gratis, det er ikke det samme. Arbejde frivilligt, det er noget, man gør, når man arbejder for en velgørende organisation. Men at arbejde gratis kan man gøre for at få noget erhvervserfaring, så man får bedre muligheder for at finde job. Så spørger Anne, om det kunne være en mulighed at søge job i en anden by, selvom hun har alle sine venner her i Aarhus, og familien bor tæt på. Der har jeg svaret, du kan godt søge arbejde i en anden by, men det er vigtigt, at du ikke flytter fra Aarhus. Som du skriver, har du dit netværk og dine venner i Aarhus. Annes næste spørgsmål er, om hun skal overveje at søge job inden for et andet fagområde, hvis hun ikke kan finde job som arkitekt. Og der skriver jeg synes, du skal have lidt tålmodighed. Som du skriver, så er 3 måneder ikke så lang tid. Jeg synes, du skal fortsætte med at søge job som arkitekt i mindst et halvt år, inden du overvejer at søge noget andet. Annes sidste spørgsmål handler om mig selv. Du har jo forresten selv lige fået nyt job. Hvorfor var det nu, du søgte nyt job? Og der har jeg svaret, det er rigtigt, at jeg lige har skiftet job. Jeg skiftede, fordi jeg var træt af at bruge 3 kvarter hver vej for at komme på arbejde. Nu tager det et kvarter at cykle på arbejde, og jeg er meget glad. Til sidst skal jeg foreslå, at vi mødes. Og nu er vi tilbage ved standard. Jeg skriver, har du ikke lyst til at mødes snart, så kan vi snakke videre om dine jobmuligheder. Og det betyder, at jeg er færdig med mit mailsvar.